Mægling, det er, hvis der er to parter, der har en konflikt, så kan en tredje part komme ind og mægle mellem dem. For at kunne mægle, så skal man være sikker på, at de begge to er interesseret i at finde en løsning. Og det er ikke altid, det er sådan, for der er nogen, der kan faktisk godt lide at gå og være uvenner med nogen. Det er ikke altid, at alle vil have en løsning. Og så skal de to parter så fortælle hver deres side af historien, og have lov at fortælle det uden at blive afbrudt. Og man skal altid spørge den, der er mest ked af det først. Fordi når man er rigtig, rigtig ked af det, så kan man faktisk ikke høre, hvad den anden siger. Så har man bare så stort behov for at få fortalt, hvad man er blevet udsat for, så man kan egentlig ikke høre, hvad den anden siger. Og mens man lytter til historien, så gentager man så, hvad er det? Er det rigtigt, at jeg har forstået, at han tog en skovl og slog dig? Eller hvad det nu er, ikke? Og de må selvfølgelig ikke bruge grimme ord eller beskylde alt for voldsomt. De skal tale ordentligt til hinanden. Selvom det er jeres allerbedste veninde, og den anden er egentlig synes, der er rigtig irriterende, så må I ikke holde med nogen af dem. Hvis I skal være mæglere, så skal I være midt imellem. Og mægleren må heller ikke begynde at komme med løsningsforslag. Det er meget vigtigt, at det er parterne selv, der kommer med løsningsforslag. Når så begge parter har fortalt hver deres version af historien, så siger mægleren så, jamen har I et forslag til, hvad man kunne gøre? Og så kommer begge parter med et forslag til, hvordan man kunne løse den situation. Efterhånden finder man en eller anden løsning frem, og den giver man så håndslag på, og så er det så det, der er blevet aftalt, som er gældende. 90% af konflikter, det handler om misforståelse, så man skal være rigtig god til at lytte og høre, hvad det egentlig er, hvad konflikten egentlig går ud på. Og rigtig mange gange, når to opponenter de har fået sagt, hvad begrundelsen for, at de er blevet vrede på hinanden er, jamen, så viser sig, at det er en misforståelse. Og lige så snart de har sagt hver deres del, jamen, så smutter de bare, fordi så er der ikke en konflikt mere. Nu skal I se et rollespil om mægling, som eleverne opførte på kursusdagen på vores skole. Hvad er der sket? Det var bare sådan, at jeg havde et stykke kage tilbage. Så kommer Tina hen og spørger, om hun vil få det. Og så siger jeg så nej, og så kommer Louise hen og spørger, om hun vil få det. Og så siger jeg ja, fordi jeg havde en aftale med, at hun godt må få et stykke, fordi så giver hun os et, når det bliver min tur, eller hendes tur til kage. Du har kage med i skole, og så har du et stykke til overskud. Ja. Og det spørger Tina så, om hun vil få. Men hun ved så ikke, at du har lovet Louise det. Nej. Og så bliver hun sur. Okay. Ja, men altså, hun sagde jo også, at jeg jo ikke måtte få det. Og jeg sagde jo også, at hun godt måtte få det af mig. Du vidste ikke, at Louise... Jamen, jeg havde ikke hørt, at du havde sagt det. Så du vidste ikke, at mig havde lovet Louise et stykke kage? Nej. Har en løsning, hun og jeg har en løsning på dem. Bare, altså kan jeg jo ikke spise, så kan de jo bare dele det over Louise og hende, og så kan jeg også få et stykke af hende. Vi kan også sige, at så skal jeg bare lade være med at love stykker, og man får et stykke bag i klassen, så kan mig så tage det stykke med hjem, eller hun kan selv få det. Ja. At mægleren kommer til at komme med en løsning. Ja. Og det sker jo en gang imellem. Og det burde man egentlig ikke, men det er ikke altid, man har tid. Og det har I jo heller ikke, hvis I er peer educator, og klokken ringer, I skal op i jeres klasse, så har I måske heller ikke tid til at høre, at de foreslår det ene, og det andet, og det femte, og det syvende. Og det kan jo også godt være, at jeres løsningsforslag er rigtig godt. Men er det en situation, hvor nogen har været uvenner i månedsvis, så skal det altså være deres egen løsninger. Med sådan noget en hurtig en der kan man sagtens komme med et forslag.